Alex, velkommen tilbage til vores 1.15 modded let's play her. Siden vi var her sidst, har jeg traded en del med de gutter, der sidder inde i det rum herinde. Sådan. Nu sover de godt nok lige alle sammen, fordi det er nat. Men jeg har fået traded en masse ting, jeg har sat op, så jeg kan trade dem med noget kul. Jeg har en masse kul, hvide, gul, rød og pinde og string faktisk. Og jeg har fået en masse emeralds, vi kan lige sove her. Og så fordi de nu er en village, så begynder de at spawne. Hvad hedder de der iron golems, de er over det hele nu, så dem skal jeg hele tiden tage med udenfor. I ser, nogle af dem har jeg fået ned, fordi at jeg har traded mind med dem. Men nogle af dem har jeg også brugt det her trick, hvor du, hvor du får en zombie til at inficere dem. Så bliver det til en zombie villager, og så redder jeg dem. Og så falder deres priser, men det sker også desværre ofte, at zombierne slår dem ihjel. Og jeg ved ikke hvorfor, det sker nogle gange. Hvorfor nogle gange ikke sker. Og det frustrerer mig en lille smule. Det kan være, der er nogen af jer, der ved, hvorfor det nogle gange sker og ikke sker. Se, nu kan jeg begynde at få nogle gode priser på nogle af de her ting. Men en af dem, jeg har fået en rigtig god pris ud af. Lige lægge det her ind igen. Tag noget kul med. Sådan. Vi ser, vi kommer ud her. Jeg har lavet den her, fordi jeg bliver ved med at... Jeg bliver ved med at ramme dem, når jeg teleporterer ind, og så stiger priserne. Fik jeg nu lavet en... Nogle gange får jeg lavet en endermite. Nej, gå væk. Nej, gå væk. Jeg er bange for din store arm. Åh, så gør jeg godt. Ham herovre. Prøv at se ham her nu. Boop. 1, 2 har han så sat prisen op til, men der var nede på 1 emerald her på et tidspunkt, hvor jeg så kunne købe mending af ham. Men jeg skal lige så låse op for nogle flere, for han åbner sin mending ting igen, tror jeg. Eller har han ikke? Det kan være, at han ikke kan restock, fordi han ikke har sin lectern. Det kan faktisk godt være, det er derfor, at han ikke kan restock. Hvis man lukker den der, og så sætter den her lectern her. Det kan være, det er derfor. Kan du så restock? Hallo? Kom nu. Ja, nu åbnede han den igen. Så kan vi tage nogle books og nogle emeralds. Ja, book, og jeg har en masse af dem, fordi vi fandt en masse inde i... Der blev inde i Strongholdet, det ved jeg ikke, om I kan huske. Havde jeg nogle emeralds på mig? Ja, det har jeg. Så, sådan. Boop. Så har vi masser af mendingbøger nu. Tak skal det. Tak for det. Og fordi jeg har så mange mendingbøger, så har jeg puttet mending på mit armor. Min hat gik i stykker, så har jeg lavet en ny. Men ellers så er der mending på alle mine ting. Så har jeg lavet en kasse hernede kun til mendingbøger. Sådan. Okay. Men jeg kunne godt tænke mig at lave noget bedre armor. Se om vi kunne lave det der Crystallized Obsidian Armor, der vi så for et par år siden, der er så godt. Punch 1. Jeg åbenbart kom til at købe en Punch 1 bue. Eller en Punch 1 bue. Åh, oh, hvad? Den skal deraf. Så jeg tænkte, vi skal prøve at tage ind i End, og så se om vi kan finde nogle vinger. Og så vil jeg tage det her Diamant Armor med, fordi jeg vil ikke risikere at miste det der Crystal Armor, når vi får lavet det. Så lad os prøve at tage til endportalen. Sådan. Og så gå herind, og så se om vi kan finde... Åh, det kan godt være, at jeg skulle lave en vej derover faktisk. Nej, det gider jeg ikke lige nu. Så vi har den her. Kom herop. Og så har jeg fundet... der var en af dem... Jeg kan huske, der var en af dem, der traded en enchant, der hedder Multijump. Og jeg har fået Multijump 7. Det er den nederste enchant der. Og det gør simpelthen, at jeg kan hoppe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gange. Så kan jeg... 8. Okay, sådan. Jeg får 7 hop mere. Så jeg kan sådan... hoppe helt vildt højt op i luften. Men så går det også ondt, når jeg lander. Men det er meget skægt. Jeg håber, det måske kan redde mig herinde. Men lad os prøve at se, om vi kan finde en af de der fortresses. Eller de der endship thingies. Hvor der er nogle vinger i. Og så tror jeg lige vil have min gluttony charm på igen. Jeg tager den af. Fordi når jeg har feeder de der villagers, når jeg giver dem golden apples. Så fordi jeg har den der gluttony charm, så æder jeg selv 3 af dem, samtidig med at de spiser 1. Så jeg tog den af igen, fordi det blev dyrt i golden apples, så jeg æder dem alle sammen selv. Specielt fordi jeg ikke har brug for dem. Men lad os prøve at se, om vi kan komme ind her. Nu skal jeg være forsigtig, fordi hvis jeg holder mellemrum nede nu, som jeg plejer at gøre, når jeg løber rundt, så lige pludselig ræser jeg bare op i luften. Hov, den ramte ikke. Det gjorde den heller ikke. Hallo? Så.
Nå, okay, den ryger bare ned i Void. Så længe du kaster en Enderpearl i Void, så sker der ikke noget. Men ellers så skal du være forsigtig. Okay, lad os komme herover. Og se om vi kan finde sådan et, et skib et eller andet sted. Hej med jer. I er alle sammen meget fine. Så kan vi komme højt op i luften og kigge os om. På den her måde. Det er sådan en simpel form for jetpack-agtigt noget. Der er en jetpack i modpacken her. Den her, men den kører på gas. Og jeg ved ikke, hvordan den laver gas. Jeg ved heller ikke, om den er særlig god. Der er nogen, der spørger mig i kommentarerne, om det er en modpack, de kan downloade det her. Det er det ikke. Det er en, jeg selv har lavet. Og i det første afsnit, der viser jeg, hvilke mods, der er med i den her modpack, jeg har lavet. Så kan I lave den selv, hvis I har lyst. Det er ikke så svært. Så det kan I eventuelt se, om I kan finde en tutorial på nettet. Der er mange, der har lavet en tutorial på, hvordan man gør det. Men jeg tror, jeg vil løbe rundt, bridge lidt rundt her, og så se, om vi kan finde... Hvad sker der her? Og forresten, for længe siden, der lavede jeg en hakke med... Excavate, kan jeg sige, nummer 2 enchant på den her Excavate. Og så prøvede jeg at bruge den. Den er fuldstændig sindssyg. Jeg holder øjeblikkeligt op med at bruge den, fordi den er simpelthen farlig at bruge. Prøv at se her. What? Nå, det gør det ikke herinde, men på, på Cobblestone, så excavater den bare et vildt område rundt om der. Det er fuldstændig random, hvad for en blok den tager. Så jeg kunne ikke bruge den til at mine med, fordi lige pludselig faldt jeg bare et hul, eller den minede 3-4 blokker op over hovedet på mig. Så den er ikke særlig god, synes jeg. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan finde en retning. Lad os prøve at zoome lidt ud på det kort heroppe. J. Hvad for en lag skal vi se på herinde, for at vi kan se, hvad vi laver? Det der er vist det bedste, tror jeg. Okay. Så tror jeg bare, at jeg går den her vej ud af. Okay, så er jeg tilbage, når jeg finder en by, eller et eller andet andet spændende. Og det er deroppe, vi kom ind lige derovre. Okay, jeg har fundet en entity her, men det er en lille en. Åh, oh, de skyder hinanden. Og nu kan man se kigge på en af de her gutter også. Jeg kan ikke se, at jeg slås med den her. Skal vi spise? Der er ikke noget skib på den her, desværre. Okay, giv mig den der. Okay, vi fik en shulker shell, og så ændrer man hans hoved. Men jeg tror ikke, der rigtig er noget af de her små byer her. Jeg vil heller ikke vise så meget af det, fordi I har nok alle sammen efterhånden set det her 1000 gange. Jeg ved i hvert fald, jeg har. Og så er det heller ikke mere spændende at raid en entity, så vi kan komme derop. Okay, tak. Så vi kan komme helt herop. Der er nogle kister her, dem kan vi lige kigge i sammen. Jeg lige lagt dem her. Hold op. Jeg skal blade. Jeg kan enten bøvle med jer i jeres kasser. Okay, spis. Hallo, lad mig lige... Jeg kan ikke se dem. Der. Åh, oh, de blev sur på hinanden. Er der en mere? Der er en mere der. Okay, og så skal vi huske at tage dem her også. Men lad os komme op og se, hvad der er i de her kasser heroppe. Det kan være... Bare de er udenfor. Det kan være, der er noget godt. Curse of Binding og Mending. Den er måske meget god, men du kan ikke tage den af igen. Det er ikke rigtig noget ved. Silk Touch, dem har jeg. Mending Protection. Magnet, nej tak. Unbreaking 3. Den er måske okay. Ja, resten er ikke rigtig noget ved. Okay. Nå, men jeg vil fortsætte, så jeg kan finde et andet... Et andet af de her fortress her, og så kommer jeg tilbage, hvis der sker noget mere interessant. Oh. Vi var ved det der lille by derovre lige før, og så lige herovre, der er en stor en med et skib. Yay. Men der er godt nok langt over, så jeg håber, jeg har cobblestone nok. Så jeg vil bare begynde at håbe på, at min shift-knap ikke failer, og så se, om jeg kan komme hele vejen derovre. Jeg har godt nok den der void-ting. Void protection. Jeg har ikke lyst til at finde ud af, om den virker. Okay, vi ses lige med. Så kom vi over. Det kostede næsten 3 stakker cobblestone, det der. Se om jeg kan komme derop. Så lige prøve igen. Det er svært at styre, når du hopper opad, eller hvad man skal sige. Hvis ikke du har fart på, så er det virkelig svært at kontrollere, hvor du ender henne. Vi skal lige holde op med at være træls. Det bliver spændende at se med de nye armer og våben, hvor meget skade vi kommer til at gøre.
Jeg tænker, når vi har fået lavet nye armer og våben, så kan vi prøve at slås med en Wither. Jeg vil lige i hvert fald have et par vinger herinde, og det burde vi ikke få skaffe. Sammen her. Kan vi komme hele vejen derop? Oh, ja. Hej. Ej, de får der altid en gang. Jeg ved ikke, om det også gælder for jer, men jeg synes, det er virkelig svært at undgå de der... Jeg har stadigvæk kun 3 sugar shells. Luk mig ned. Tak. Okay. Jeg vil lige lagt den her herovre. Så den gider åbne. Sådan. Og så misser jeg. Åbne igen. Vent. I dag. Nej, jeg synes bestemt, den så åbne ud. Jeg har ikke noget. Jeg burde få flere. Jeg har looting og alt muligt. Jeg ved ikke, hvorfor det sker eller ikke sker. Hvad har vi herinde? Og her har vi en endertest. Så kan vi tage den med måske. Jeg har ikke engang lavet en endnu af den her. Fordi jeg har den anden pose, der jeg render rundt med hele tiden. Hvor? Den tilporterede din bølle. Au. Åben. Han droppede en, i det mindste. Okay. Au, fik jeg den? Ja, fire af de der shulker shells. Lad os se, hvad der er i kassen her. Så vi kan komme derop. Hvor var den var henne? Heroppe. Åh, diamanter vil vi gerne have. Og et svær. Ja, vi kan godt tage den med, fordi så kan vi disenchante det. Eller ikke disenchante, hvad hedder det? Vi kan tage den der... enchantment kan vi tage af. Ved hjælp af... Hvad hedder den? Den der... Grindstone der, det er ret smart. Okay, hvordan kommer vi derop? Vi skal helt op i toppen, så vi kan komme op til til skibet. Ups. Oh, nu har jeg stået på ham der. Jeg synes, jeg burde få flere af de her shells, gør jeg ikke, når jeg har looting? Jeg ved ikke, om det fungerer på dem her. Det kan være, jeg skal tabune den anden hånd, faktisk. Så jeg får looting-effekten. Jeg ved ikke, om de har fjernet den funktion endnu. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der er klar over. Okay. Sådan. Og der er også en lige her. Sådan. Godt nok. Så ser vi, hvad vi har. Flere diamanter. Ja, tak. Vi kan også godt tage guldet, fordi... Mending og magnet. Nej, tak. Og guld. Okay. Fint nok. Hvordan kommer vi ud til... Er der en heroppe? Lidt som om der er en heroppe. Skibet er derovre. Kan vi, vi kan... Tror jeg, vi kan ændre på det derovre? Hey, jeg ramte masten. Cool. Og så ned under. Sådan. Godt. Så skal... Du gå væk. Og jeg glemte selvfølgelig, hvilket jeg altid gør, når jeg tager ned første gang. Jeg glemte selvfølgelig at tage, hvad hedder de, at tage rockets med hernede. Det var fjollet. Det kunne jeg lige så godt have gjort. Emeralds. Nice. Og vingerne, det var derfor vi kom. Okay. Kan jeg så komme ud herfra ved hjælp af den her? Jeg tror ikke, den fungerer på kryds af dimensioner, desværre. Altså, nej, den duer ikke. Jeg kan ikke bruge den i den her dimension. Jeg skal hele vejen tilbage igen. Og jeg har ingen raketter. Men jeg kan måske bruge den i kombination med mit multihop-ting. Det ved jeg ikke. Jeg skal lige have draghovedet med. Sådan. Nu skal jeg bare hjem igen. Så. Okay, jeg har den der dernede. Tror I, jeg kan komme hele vejen derover? Åh, der er en heroppe. Au! Lad være. Jeg har egentlig ikke rigtig brug for shulker shells i den her modpack, fordi der er så mange andre ting, der er bedre. Luk mig ned. Jeg skal ikke bruge den der. Jeg skal bruge den der. Jeg vil derned. Og så blive hernede. Tak. Lad os putte nogle af alle de her ting i tasken. Sådan. Det der. Og... Okay, lad os se, om vi... Hallo? Se, om vi kan komme ned herfra.
Hej, lige for dine fødder. Og så bare løbe hjem igen. Se, J, hvor er vi henne? Vi er herover, og jeg løber den her vej. Hvor er startøen? Den er herover, hvor vi så teleporterer tilbage til centrum af end, som er herover et eller andet sted. Tror jeg, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke. Men jeg kan finde hjem dertil i hvert fald, så det gør jeg. Så vi kan komme ud fra det her forfærdelige sted. Så, endelig her tilbage. Se om vi kan komme ud og spise en bøf. Chok, jeg havde glemt, at jeg kunne hoppe på den der måde. der. Og så er vi her. Og så kan vi løbe herned. Dårligt tidspunkt for en lag. Tænk. Derover. Og ud herfra. Wee! Så landte vi lige her ved dem her. Hej med jer. Åh, det er godt at være hjemme igen. Puha, okay, så skal vi skal vi hente nogle bøger herover. Se, jeg har nogle her. Jeg har gemt nogle Unbreaking. Og så skal vi selvfølgelig have en Mending. Og det vil vi straks putte på den her. Og så vil jeg se, om jeg kan kombinere at flyve med det der hop der. Det kunne være cool. Okay, Unbreaking. Mending. Og så lad os prøve at se, hvis jeg nu går udenfor. Det er sikkert nat. Nej, det er dag. Så jeg siger hop, hop. Okay, jeg tror, jeg flyver, gør jeg ikke? Jo. Jeg kan hoppe, mens jeg flyver. Jeg er skørt. Men nu kan vi flyve. Fedt. Åh, det har jeg savnet. Whee! Og så kan jeg hoppe for at få mere fart på. Kan jeg vide, om jeg kan blive ved med at gøre det? Så har jeg ikke engang brug for raketter. Jeg har ikke brugt en raket endnu. Jeg kan bare blive ved med at hoppe. Ej, hvor vildt. Nu kan jeg ikke hoppe mere. Nå, nu kom den igen. Ej, hvor syret. Nå, okay. Jeg tror nu, jeg vil lave raketter alligevel. Fordi det er ikke sikkert, at jeg altid har de her støvler. Whee! Okay, fedt nok. Nå, jeg vil lige finde noget gunpowder og noget papir. Se, har vi ikke noget gunpowder herinde? Der var lidt der. Og så har jeg også en lille smule her. Hvad har vi? 1700, fedt nok. Og den herinde, den er nemlig kørt i lang tid. Så lad os se. Ja, se nu her. Godt nok. Jeg ved, hvad der sker, hvis vi kombinerer og hoppe med raketter. Au. I kan se, der kommer sådan en lille partikel der bag ved mig, hver gang jeg hopper. Og så bliver jeg løftet op af os. I kan se, hvordan jeg kommer op over skyen der. Det er på grund af den der hop-effekt. Jeg kan i hvert fald få noget fart på. Fedt. Nå, lad os prøve at se, om vi kan lave det der fede armor og de der gode våben. Det har jeg glædet mig til. Au! Sådan. Jeg skulle bare lige teste det der. Se, hvor sejt det var. Okay, vi fik lavet nogle raketter der. Det er fedt. Det er bare et stykke papir. Og en gunpowder. Så du laver bare noget papir. Sådan. Og så gunpowder. Sådan. Og så gunpowder ved siden af. Og så får du raketter på den der måde. Så det er den måde, jeg laver det på, hvis ikke I var klar over det. Så var der... ikke breastplate, chestplate. Jeg lærer det nok en dag. Crystallized obsidian. Det her. Okay, og det skal vi lave. Hvad mangler vi for at lave det? Det skal vi lave det her. Og der mangler vi... magma cream. Kan jeg ikke lave det? Hvor meget er det? Vi skal nok bruge en del 8. Så skal vi have flere blaze. Der har vi 20, det er ikke ret mange, men vi kan nok lave mere, hvis det var. Det her. Sådan, 40 af dem. Mange af dem her kan vi så lave nu. Hvorfor kan jeg ikke... Har jeg ikke lavet dem der endnu? Nå, sådan 15. Hvad mangler vi nu? Nu mangler vi fire charges. Og der mangler vi også blaze rods. Fedt. Okay, hvor mange af dem her kan vi lave nu så? 21. Okay, hvordan laver vi så... lad os prøve at se.
Crystal svært. Okay, det kan vi i hvert fald lave. Der skulle kun bruge en. Okay, 14,5 attack, og den har allerede 10. Og så kan vi putte alle de der enchants på. Fedt. Hakken. Jeg ved ikke, om vi bliver den bedre. Attack speed. Samme attack speed. Meget mere attack damage, men jeg slås aldrig med den der. En økse. 16,5 attack. Det er mere end den der, men jeg kan ikke lide at slås med øksen. Shovel. Vi kan prøve at lave et fuldt sæt armor. Hvad skal vi bruge? Har vi det? Det har vi ikke. Det kan vi lave. Lad os lave et sæt armor så. Okay. Sådan. Og så skal vi have den der. Og dem her. Og jeg tror ikke, har vi nok? Jeg tror ikke, vi har nok. Fordi, nej, jeg skal finde noget mere blaze rods. Jeg må finde ud af, hvor jeg kan skaffe noget af det. Nej, det var bukserne. Hey, vi havde lige nok nok. Fedt. Okay. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Se, hvor mange har vi, hvis vi har fuld diamant. Så får vi 10 af de her armor ting hernede, ikke? Lad os prøve at se, hvis vi tager den her på. Den giver os også kun 10. So buff. Wow. Lad os tage det her i hånden også. Hvordan er det, han holder det? Det der holder han rigtigt. Det der holder han ligesom... Jeg ved ikke, hvad der sker. Lad os prøve at gå ud og bruge det. Se, hvad det kan. Ham her. Okay, han døde pænt hurtigt. Og nu kan jeg har ikke min hoppestøvler længere. Det havde jeg allerede glemt. Der plejer at være en masse monster heroppe. Så nu prøver lige at løbe herop for at teste det. Og så skal vi prøve at putte sharpness og alle de der rare ting på. Det skal nok gøre off-cam. I behøver så ikke sidde og kigge på jer enchanter hele natten. Kom her, Skellybob. Jeg skal teste noget på dig. Se hvor meget skade han gør. Han gør ikke noget skade. Du miss. Okay, nogle gange så skal de have 3. Ham der, han skulle kun have 2 i hvert fald. Det skulle han også kun. 2. Hvad med ham her? Han skal gerne have 5. 2. 3, okay. Det er meget effektivt, det her svær. Fedt. Hvad? Hvad skal du også have? Jeg må hellere lige putte mending og unbreaking og alle de her ting på. Det vil jeg gøre, så kommer jeg tilbage. Okay, så jeg har lige lavet en dyr fejl deroppe, hvor jeg stod og modtog XP for at enchante alle mine nye ting. Der brugte en anvil i nærheden af, der var monsterne, de falder ned, så jeg ikke skulle løbe frem og tilbage for at hente XP. Og så da jeg enchantede min hjelm, så gik anvilen i stykker, og så hjelmen den flyvede ud på gulvet, så blev den samlet op af den, ligesom den her hopper her, og så blev den voided med det samme. Så jeg er næsten færdig med enchanten, og så mistede jeg den. Det var lidt ærgerligt, så jeg bliver nødt til at lave en ny hjelm, og for at lave en ny hjelm, så skal jeg bruge mere blaze, så noget er lige hernede. Jeg har faktisk lavet en ny farm hernede, jeg kan lige vise jer den lidt om lidt, men jeg skal lige have nogle blaze rods. Hvis jeg går herhen og hopper op på den her, så herude der har jeg 3 af de små edderkopper, hvad hedder de der? Cave spider spawners har sat herop, jeg har bare gravet et højt hul her, og så kan jeg stå AFK her lidt, og så spawner de her cave spider spawners og falder herned. Boop. Og så får jeg da string fra dem. Hov, der er nogen herinde også. Godt nok. Og den der også. Så jeg er næsten færdig. Jeg skal lige bruge nogle flere blaze rods. Så jeg vil lige stå her og møde nogle af de her. Og fordi jeg har lavet den der charm der, hvor jeg har fire protection, så kan de stort set ikke gøre nogen skade på mig, dem her. Så det er rigtig fedt. Noget andet, jeg lader mærke til, det er, hvis jeg lægger mærke til ned på min, hernede på min armor der. Jeg har kun 3 stykker armor på. Prøv at se. Selv. Hvor meget... Bare den der alene giver 10 hernede. Lad os lige nakke ham her. Sådan. Så bare jeg har 1 stykke armor på, så længe det er breastplaten, så har jeg fuld armor. Halløjsa. Det er ret fedt. Hvor blev du af? Kom her. Jeg skal myrde dig, så du dør af det. Sådan, giv mig alle de her ting. Okay, jeg er tilbage lige om lidt. Så jeg får lavet mig en ny hat her, og puttet respiration aqua affinity og mending på den. Jeg mangler unbreaking, og så tror jeg, jeg vil have projectile protection på den, men jeg har ikke nogen bøger med det.
Så på den her har jeg almindelig protection, og også på den her, der mangler jeg også unbreaking. Og hernede har jeg feather falling, unbreaking, mending og blast protection. Jeg har ikke brug for fire protection på grund af, den her, der beskytter mig mod fire. Det er derfor blazes ikke gjorde nogen skade på mig. Så har jeg lige prøvet at lave sådan en crystal pickaxe her, fordi jeg tænkte, det kunne være sjovt at se, hvad den gør i forhold til... Hvor det er den forkerte vej. Hvad den gør i forhold til den her rum. Men jeg kan ikke se, hvor meget, durability den har. Så jeg vil lige prøve at gå herned igen. Jeg har glemt at tænde lyset herinde. To af dem der. Så hvis vi lige prøver at mine et eller andet sted her. Hvad er det herovre? Det er et rum, jeg har brugt til. Okay. Så den her, den miner øjeblikkeligt, som sagt. Og den har... Den har 1500 et eller andet... se her. 1561 durability. Lad os prøve at se, hvad den her har. 6000 durability. Okay, jeg tror, vi skifter. Jeg tror, vi skifter her. Jamen lidt. Okay. Og det var fedt, det var godt, jeg prøvede at lave den. Jeg havde nogle ekstra til overs. På mit svær her har jeg fået sharpness, unbreaking, mending, looting og beheading. På den her har jeg også sweeping edge og knockback. Jeg er ikke særlig glad for knockback, så det er fint nok. Men jeg tror ikke, jeg kan putte mere på den her. Fordi det er allerede, den ser allerede too expensive. Så det er ikke sikkert, at jeg kan få sweeping edge på. Det er lidt ærgerligt, men så er det godt, at jeg har diamantsværet. Okay, jeg løber tilbage, og så prøver vi lige at gøre klar til en kamp mod en Witherboss. Det kunne være ret fedt at se, hvordan det går. Jeg tror lige, jeg slukker for den her. Lige få en pause for alt det der XP. Så er vi klar til en Witherfight her. Boop, og lad os prøve at se, hvordan det går nu. Så, vi stadigvæk prøver at skyde her med buen. Det tror jeg, men vi kan også godt prøve at se, hvis vi oplever en og slår på med svært, hvor meget skade vi gør. Den her, den har 17,7% damage nu. Jeg burde bare kunne stå herinde og slå på ham. Fordi han kan ikke wither mig længere. Øj, hvor godt hurtigt på det se hans health. Kom lige hernede, makker. Jeg skal snakke med dig. Kom her. Ned med dig. Sådan. Når han får det der rundt om, det der skjold, så kan han ikke flyve længere. Så kommer han ned til dig. Så jeg har ikke healet eller gjort noget som helst endnu. Okay, rimelig god armor alligevel. Sådan. Spis. Fedt. Okay, lad os lige prøve at komme hjem. Hvor er vi henne? Hvorfor er vi her? Altså, den her, den tager mig et nyt sted hjem. Hver gang jeg teleporterer hjem, så er det et nyt sted for den der. Måske fordi jeg sov herinde ved de der villages. Boop. Sådan. Jeg tror også, jeg vil se, om jeg ikke kan få sådan en af de der triple hop ting der igen. Det ville være fedt. Jeg tror, jeg vil lave en taske mere. Hvad hedder de? Backpack. Okay, så vi skal lave en af dem her. Vi skal gøre det derinde. Har vi det? Nej, det har vi selvfølgelig ikke, fordi vi mangler det der. Sådan. Så kan vi lave den og den her. Hvorfor har vi ikke det? Sådan. Okay. Og hvad mangler vi nu? Hvor blev den anden backpack af? Den kan ikke finde ud af at tage den ud herfra. Det gør den nogle gange. Det er sådan lidt fjollet. Så lad os bruge den hernede. Har vi det her? Det har vi. Okay. Jeg skal putte den nether starter ind. Kan vi så lave den her nu? Hvad mangler vi? Vi mangler backpacken og magenta dye. Hvorfor? To blå og noget. Vi har ikke flere af de der bones der. Giv mig noget af det her. Og så lave noget om til. Sådan. Kan vi så få lov til at lave magenta dye nu, beder om? Sådan. Og så skal vi have vores backpack der. What? Har vi ikke lavet den blå endnu? Nå, det havde vi måske ikke. Sådan. Epic backpack. Ja, epic. Den der, den har kun 1, 2, 3, 4, 5, 6 rækker af 11. Den her, den har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rækker af 11. Fedt nok. Så, nu har vi fået super duper armor, super duper svær, som jeg stadigvæk holder weird. Og vi fik hentet nogle vinger, så vi kan flyve. Så det har været rigtig godt i dag. Jeg vil smutte. Tusind tak, fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv, og så ses vi næste gang. Hej.